Dokumentar i Dokumania om 10 minutter, lige efter denne lektion i den sorte skole. Danskerne er blevet et historieløst folkefærd. Se på dem. De har sovet timen, og ingen anelse om, hvorfor deres samfund ser ud, som det gør i dag. Og du er sikkert ikke et hak bedre. I den sorte skole er det tilbage på skolebænken, og jeg skal personligt sørge for, at I aldrig glemmer Danmarks historiens vigtigste begivenheder. Dagens lektie. Friden i Roskilde. Denne historie er vigtig, fordi den fortæller om, hvordan Danmark gik fra at være en nordisk supermagt til at være det lille land, det er i dag. Freden i Roskilde er også forklaringen på, hvorfor de går rundt og taler svensk og ikke dansk derovre i Skånehalland og Blekinge. Og så er det forresten grunden til, at Søren Pilmark går rundt med et vildt svin på ryggen. Gå tilbage til hulen. Jeg skal nok tage mig ham der. Så hør nu godt efter. Vi skal tilbage til 1600-tallet. Europa er en stor kampplads. Kejsere kæmper mod konger, protestanter mod katolikker. Det hele er et gigantisk rod. Men lad os rette blikket mod Norden. Også her kæmpes der om, hvem der skal bestemme. På den ene side står damernes mand, Christian den 4. Han er konge over et kæmpemæssigt rige, der består af Danmark, Norge, Island, Grønland, nogle områder i Nordtyskland og flere kolonier verden over. På den anden side står Axel Oxenstierna. Han er ikke engang konge, men regerede på vegne af den unge svenske dronning Christina. Efter at have brudt af unionen med Danmark og Norge, har svenskerne udvidet deres territorier gevaldigt gennem flere turnéer i Europa. Men Sverige har et problem. Øresund. Og her finder vi baggrunden for konflikten. Med Helsingør på den ene side og Helsingborg på den anden, kan Christian den 4. ikke alene opkræve penge af forbipasserende skibe. Han blokerer også Sveriges adgang til resten af Europa. Og det har jo fungeret fint i mange hundrede år. Men hvis Sverige kan få fat i Skånelandene, altså Skåne, Halland og Blekinge, vil de få fri adgang til Europas farvande. Skæbnespillet er allerede begyndt. Hvid ridder mod sort ridder. Ja. Lige præcis. Men hvad er det egentlig for et sted, disse Skånelande? Jo, ser I, Skånelandene er på det her tidspunkt blandt de rigeste og allermest vigtige regioner i Danmark. Her bor landets mægtigste familier, og her ligger Danmarks næststørste by, Malmø. Ikke så mærkeligt, at svenskerne er ude efter denne danske godbid. Året 1643. Svenskerne er ude at føre sig frem i Europa. Nej! Svenskerne finder på at angribe danskerne fra en ganske uventet side. De rider nemlig gennem Tyskland og besætter Jylland nedefra. Det er kun et spørgsmål om tid, før de får sejlet deres tropper over vandet og angriber resten af Danmark. Så tager vores allesammens helt Christian den 4. affære. Han sejler ud og møder svensken i et stort slag, som siden er blevet udødeligt gjort i både sang og malerier. Christian 4. falder om, ramt i det ene øje, men rejser sig igen og fortsætter kampen. Men lige meget hjælper det. Svenskerne får hjælp af den hollandske flåde i et sidste slag, hvor danskerne får kolossale tæsk. Krigen betyder, at vi må aflevere store dele af Norge og øerne Øsel og Gotland til svenskerne. Ja, I er måske lige glade med disse gamle danske besiddelser, men tænk bare,
hvis Gotland stadig var dansk den dag i dag, med sit smukke landskab, de historiske bygninger, Visborg og ja, Pippi Langstrømpes hus. Christian den 4. dør få år efter, 70 år gammel, og efterlader et ludfattigt og langt mindre rige. Men alligevel er han en af Danmarks historiens mest elskede konger, og hvorfor, spørger I uvidende, fordi han var glad for at bygge ting. Christian 4. er manden bag Børsen, Rundetårn, Tøjhuset, Holmens Kirke, Nyboder. Han grundlagde Christianshavn, Christianssand, Christianstad og mange andre byer med samme slags opfindsomme navne. Men hvor var vi nu? Nå, jo, freden i Roskilde, den kommer vi til nu. Christian den 4. søn Frederik den 3. er slet ikke tilfreds med resultatet af krigen, hvor Danmark jo måtte aflevere flere vigtige landsdele. Svenskerne er faktisk heller ikke helt tilfredse, for de fik ikke Skånelandene. Så begge parter gør klar til en omkamp. Året 1657. Endnu en gang er svensken travlt optaget med at føre krig i Europa med deres nye konge, Carl Gustav, i spidsen. Nej, ikke ham. Ja, ham. Og mens Carl Gustav er ude, ser Frederik den 3. sit snit til at angribe først og erklære krig. Men da Carl Gustav hører om krigserklæringen, vender han hurtigt hesten og rider op gennem Jylland, som nu for anden gang bliver overrumplet af hærgende svenskere. Alle danskere, så mange som overhovedet muligt, slagtes, myrdes med koldt blod. Netop. Men på den østlige front, i Skånelandene, holder den danske befolkning stand mod de svenske tropper. Svenskerne kalder disse brave danskere for snaphaner. Og nej, dette ord har intet at gøre med fjerkræ, men stammer fra den type våben, de brugte. Den mest berømte af disse frihedskæmpere er selvfølgelig Svend Poulsen, bedre kendt som Gøgehøvdingen. Men, uanset snaphanernes mod, så er datidens klimaforhold på svenskernes side, de danske farvande fryser til is, og natten mellem den 29. og 30. januar 1658 marcherer den svenske hær over et tilfrosset Lillebælt og indtager Fyn. Ja, danskerne når knap nok at reagere, før svenskerne også vandrer over isen til Sjælland. Danmark er besat. Frederik den 3. tryller svenskerne om våbenhvile, og parterne mødes i Roskilde for at forhandle fred. Ja, nu kommer vi til det. Freden i Roskilde, grunden til, at Danmark mistede sin status som nordisk supermagt. Carl Gustav har nemlig en lang række krav, som Frederik den 3. accepterer. Ja, hvad andet kunne han gøre? Vores elskede Skånelande, øerne, Ven og Bornholm og områderne Bohus og Trondhjem i Norge kommer under den svenske krone. Freden i Roskilde er altså med andre ord en lemlæstelse af det danske rige og en dyrt købt fred. Først i 1864 skal danskerne få lige så alvorlige klø, men det er jo en anden historie. Nå. Nu skulle de stakkels danskere i Skånelandene blive lovlydige svenskere, i kirker og skoler blev det danske sprog forbudt, og befolkningen skulle nu være tro mod den svenske konge. Historiebøgerne blev skrevet om, så nu havde Skånelandene altid været en del af Sverige. Men lad os runde dagens lektion af. Freden i Roskilde er altså det skæbnesvangre møde, hvor Danmark taber sin vigtigste region, Skånelandene. Det er et møde med legendariske frihedskæmpere og et vendepunkt i Danmarks historie fra stormagt til minimagt. Tak for i dag.
I morgen er det et år siden, at de første demonstrationer fandt sted i Egyptens gader. Den danske filminstruktør Omar Chagavi var til stede, tændte kameraet, og ud af det er kommet Cairo Half Revolution, som vi viser i Dokumania om lidt. Kim Bilsøe Lassen har seneste nyt fra ind- og udland bliver opdateret i TV-avisen nu på DR1. Drama på K. To unge betaler en menneskesmugler for at komme fra Niger til Spanien, men de efterlades i ørkenen 14 km fra mål. Filminstruktør Omar Chagavi var for et år siden i Cairo for at lave en film om gadebørn. I det samme bryder revolutionen ud, så filmholdet vender i stedet kameraet mod Tahrirpladsen og demonstrationerne. Det er blevet til filmen Cairo Half Revolution, som vi viser nu. Came to stay. You know, but it's our home. It's where we live. It's where we built our life. Where we built our base in the world. You know, and we want it to be a better place than, you know, it was before the revolution.